Ja, velkommen til. Vi har været sammen hen og støtte. Men altså, vi så det også fra Brobæsen, fra Sønderjyskær, og så fra Brobarskær. Vi har været sammen i dag og har en rigtig dygtig, som søger til at hjælpe os. Vi har ævnet om fællesnummer, og vi har ævnet om nummer på bjerg, at man vil spille hver for sig. Og de to instruktører, vi har hejt, vi har lånt ud fra, vi har lånt Lars Olsen, fra Stesens Kundregiment, og Kenny, der for os. Og de har hjulpet os igennem det hele dag, og det gør det rigtig godt. Ja. Så vi er det gode nu med at spille vores nummer fra Blæserne, og så kommer en Sønderjysk Garde bagefter, og så bare spændende. Bare hæfte igen, og så spiller vi navn fællesnummer. Det er lidt op og ned, for vi lige skal have pakket vores væk, og lige skal op sådan lidt, så det er lige sådan lidt roligt imellem. Men det er sådan der. Så god fornøjelse! Pop-nummer, som hedder September, og jeg tror, at I nok ikke kender dem ved navn, men I genkender dem lige, når I hører dem. Thank you.
Radiostationer, der har valgt at bandlyse nummeret, fordi det opfordrede for unge mennesker til at begå selvmord. Det er ikke der, hvor vi spiller det. Det er det, der synes, det er dejligt. Er I klar om bagved?
dirigenten, han får noget andet tøj på. Næste nummer, det kender I alle sammen. Det hedder Lysen Eller. Det er Helt Nærdet Vindling. Arrangementet er lavet af trompetist Henrik Hylsen. Og som trompetist, har vi Finn. Det er Gyldhorn. Sammen. Så hvor er det skønt at have sådan en dag her, og for mig er det, her nyt at møde alle de her dejlige mennesker, og snakken går og det hele, og vi får også spillet en masse toner. I vores tilfælde, der er også mange, der ikke kunne være her i dag, så men, vi er seje, og vi har fundet et par numre, vi kunne spille. Vi står med lyset lidt, og vi måtte lige købe ned og finde ud af, hvad kan vi lige spille, fordi så mangler der nogle horn, og det nummer, der var horn i, og så var der en masse personer, så sagde vi, vi kan spille lyset netter. Og så kommer vi i dag, så har Garni også valgt. Så valgte vi selvfølgelig at spille den sammen, og det var rigtig dejligt. Vi vil slukke konceptdelen af med lige at lave et lille Kim Larsen-popteri. Det kommer her. I må absolut ikke sætte med. Thank you.
lille afdeling. Men det gør I ikke helt. Nej, det vil jeg også godt. Men altså, jeg skulle have skrevet det ned. Men nu er det startet. Ja, det bliver haft ude af sig selv. Så i mens der er en omsætning, jeg ved ikke om det. Det bliver bare nemmere hjem. Ja, det bliver jo fundet for at spille med det fantastiske slagsøg, hvor vi er faktisk på én, for det sker meget, meget sjældent, men vi er rigtig, rigtig mange. Så derfor har jeg et musik med, som hedder Ensemble in C. Og det stykke, det er et, det leder lidt op til, at de selv skal bestemme, hvornår de spiller hvilken del af nummeret. Det er bygget på sådan nogle små dele, og så kan man ellers selv bestemme, hvornår man har lyst til at spille den ene del og den anden del. Så det eneste, jeg skal gøre, det er egentlig bare at spille lidt for hovedet, og så klarer vi det selv. Så det vil jeg gå om at gøre. Så er vi der næsten. Det er så fuldt, at vi også har mange slags, der spiller. Thank you.
næste nummer, vi spiller sammen, det hedder Classic for Kids. Så det passer meget godt til gangen, synes jeg. Det første, det er sådan en omskrivning af Bachs Sonata i D. Vi kender I alle sammen, når I hører det. Og det andet, det er det, der hedder Air on a G-string, eller Bachs Air, er den også kendt som. Så spekulerer nogle af jer måske, at nu sidder der messing, men så er der også nogle saxofoner og klarinetter og sådan noget. Hvordan passer det sammen? Det er faktisk ret enkelt, fordi klarinetten kan spille samme som klarinetten, kan spille samme som korten kan spille. Nemlig, og saxofonerne, alt efter hvilken størrelse det er, spiller det samme som horten, eller det samme som bariton, og i fonen derovre. Og nede i Holland, faktisk, der er noget, der hedder fanfareorkester. Og det er faktisk et brassband, ligesom man kender det, som er dobbeltbesat med saxofoner hele vejen rundt. Det er ikke noget, man har set herhjemme, men det kan spørge lidt med nede i Holland, simpelthen. Og det lyder ret godt, dem som er virkelig gode til det. Men her kommer Classic for Kids.
afslutte igen det sidste nummer. Randology hedder det. Det er en Mars, og hvis man har lidt af sin liv beskæftiget sig med amatørblæsemusik, så har man stødt på Randology. Da jeg var 9 år for 20 år siden, jeg spillede hjemme også i Odense Skoleorkester, og den har bare fulgt tiden, og det, den blev aldrig helt ud. Nogle er bare bedre end andre. Det er en koncertmars, og hvad vil det så sige? Jamen det vil sige, at den går måske lidt hurtigere, end man normalt kender en mars. Normalt går man jo marstur og garden igennem byen, 106 slag i minuttet. Det er sikkert at vidste, når Søren Rønner han går foran. Den her går lidt hurtigere, og jeg tror, at de gamle i garden ville blive lidt kunstige, hvis de skulle gå til den her. Så tusind tak, fordi I mødte op. Tak til jer. Det har været en fantastisk dag sammen med jer. For så god lørdag, for så god weekend. Her kommer Randology.
op. Det var, hvad vi havde. Vi håber, vi kunne lide det. Vi kan desværre ikke lave det om. Så fortsat god weekend.